Ricardo Holse. Den ligger godt, så den er ikke styr på scoring. Jens Dage kommer ind og scorer sit første mål for FC København. Godt sparket igen. Han er meget god til dem her, Carlo Holse. Glemmer vending. Santos. Santos ind til Kaufmann. Lægger den til rette til Jens Dage, og så er der udlignet. Jens Dage vinker sine holdkammerater op til midten igen. De skal... Så kommer Varela. Varela har folk med på bæreste stolpe, og der er Jens Dage. Og scoring til 2-0. Holder sig lige nøjagtigt onside. Det er et fremragende mål, og en stor del af det skal tilskrives faktisk. Indlæg mulighed her, måske til FCK, de reducerer her Jens Dage mod sine tidligere holdkammerater og bringer virkelig FC København ind i kampen. Stage her, Wilczek. Kamil Wilczek. Okay, man kaster den der. Så er der udlignet Jens Dage på en eller anden mærkværdig juleønskeagtig måde, som ryger den her bold i nettet. Sikke en start, vi har fået 10 minutter spillet. Herinde, han er i vind. Hjørne spark fra Fischer. Lidt ned, men vender og finder afslutning med fuld tryk fra Jens Dage, og så står det 2-2. Og det er et par rigtig gode minutter for FC København, der vinder kampen tilbage. Ikke på egne hænder, for der er balance. Det tager vi med. Ja, Bundo, der ligger den der sted. Børgeheit får ikke den der langt nok væk, og så er der måske en mulighed. Ui, og så ligger den i netmaskerne stadig. Der banker den der op i nettaget. Vi har drama i Brøndby. Det kan godt være, det har været pivringen fodbold. Ligesom med hjørnesparket. Og Stolt Hovedstød er 2-1 til gæsterne. Det er fremragende andet ind. Og Jens Dage, der scorer på sin gamle hjemmebane. Heller den. Umodståeligt over det lange hjørne. En godt indlæg over mod Vind, som hætter den i mål. Stage skal passe på, at han ikke er offside. Lapper det af i vejret for Stage inden at røre ved bolden. Ja, men jeg tror, han kommer langt bagfra. Det tror jeg. Men du har da ret. Han kunne også bare lade den glide ind, tror jeg. 1-1. Jonas Vind. Rasmus Falk kan godt komme ind mod en. Det er godt spillet til Jens Stage. Frem. Ravne mål også af FC København. Og stærke, farlige, energiske Jens Dage. Jeg kan få selv Peter Christiansen op af stolen. Det er virkelig, virkelig flotte fed, mål, vi får. Fed afslutning fra Jens Dage. Og vi har bare set ham lave de her løb. Sakalata Falk. Og tak, Kafa. Malisef. Kafa vuruşunu. Ceza sahası içinde. Yapıyor ve topu filelere gönderiyor. Vind får den fra Pep Biel, prøver at finde ham igen, og det er en gratis chance til Stage. Der er vel ikke offside. Der er vel ikke offside på Stage. Nej, den bliver bare vinket derude. Der er mål til FC København, og Stage gør det til 4-0. Ja, FC Københavns reserve og stormer også ind til, til linjedommeren. Jamen, det er godt dommerarbejde for halvandet. Helt niveauet i første halvleg, men måske her i anden halvleg. Pep Biel, og det er tæt på. Der kommer Jens Stage og 1-0. 2-0, undskyld, til FC København. For Pep Biel, jeg tror simpelthen, det er en... Jeg tror, det er en afslutning, han forsøger at loppe over det lange hjørne. Så god en teknik har han, og har også scoret lignende mål for FC København. Så en lynstart for dem. Man kan ikke rigtig komme nogen vejen, Nikolaj Bøjlesen. Det er et godt træk, det her af Jonas Vind. Spørgsmålet er, om han er offside. Pep Biel der til Stage. Stage og 2-1, hvis den får lov til at stå. Et perfekt kontraangreb, det her af FC København. Og det er med 100-kamp jubilaren Jonas Vind. Thank you.
Johansson. Stage kommer over bagved. Det er en glimrende aflevering, og så gør han det igen. Jens Stage, så har han lavet mål i 7 af de seneste 9 kampe. Og det er en klassepasning fra Isak Johannesson. 1-0 til FC København, som har haft så svært ved at skabe store chancer mod Viborg. Tingene på plads, men ikke på resten af banen. Her er der mulighed til Stage. Jens Stage, han lægger den bare ind. Og viser endnu en gang, at han er en fantastisk afslutter. Han behøver ikke være højrekant for at komme derop i feltet og få de chancer. Det kunne også lykkes på anden vis, og jeg tror, at de kan bruge det her til rigtig meget ude på FC Københavns trænerbænk, for det har ikke været sprudlet på nogen måde indtil videre. Det er vel reelt den første chance.